Uden at du holder fast i mig for længe. Hop. Vil du have den? Skulle du lige kigge ind i kameraet? Hvad? Se? Haps. Aha! Ja. Jeg kan lidt små. Så. Han er min mor. Jeg kan tage din mors hoved. Good job! Kom ind, nej. Der var den. Ja, hente far. Ja, den. Skal du have klassen?